Jørgen Hartvig Andersen, og min farfar og Hennings morfar, de var brødre. 2 af de kendte søskende fra Assens. Og Henning og jeg, vi har altså samme oldeforældre, Christoffer og Mette Katrine. Og min faster Inger, hun lever stadigvæk og er 93 år gammel. Og hun er så kusine til Hennings mor, Åse. Og hvis du ser det her, Åse, så sender jeg dig lige en lille hilsen. Og vi er på Kærum. Vi er på Kærum Kirkegård, hvor mange af vores forfædre ligger begravet. Blandt andet væver Anders Peter Andersen, hans kone, tante Else, men også mange andre. Vi kan ikke komme ind og se kirken, den er lukket, men vi kan nyde den fantastiske udsigt. Kirken har været brugt som søkendingsmærke før i tiden. Den ligger meget højt i landskabet. Og det er en kirke, som stammer helt tilbage til 1100-1200-tallet, som så mange andre kirker her i området.